Jamen, godmorgen fra en tidlig tirsdag morgen, er det. Dagen tirsdag. Jamen, vi kan aldrig finde rundt i det. Vi har regnet kun i etaper. Det er etape 3. Etape 3, ja. Kongeetappen. 47,5 kilometer. 4600 højdemeter. Åh, den bliver... Det bliver en hård dag. Det bliver lang. Ja. Men det er kun 2600 højdemeter. Hvad sagde det? Du sagde 46. Sagde 46? Ja, det er Tromsø. Det er det ikke. 26. Det hjalp en del på det. Heldigvis. Ja. Nå, sindssygt. Ja. Ja, så er der røvfuld i dag, drenge. 47,5 kilometer, 2600 højdemeter. Men mange af de her højdemeter, kan vi sidde og kigge, jeg tror, det er fra cirka 13 kilometer ud til 31 kilometer, der er vi faktisk i 2.000 meters højde og højere op til omkring 2600-2700, eller sådan noget, ligger vi. Så det kunne vi godt, Torben og mig kunne godt mærke det på første etape, så nu bliver det spændende at se, om vi har vendt os lidt til det. For ellers så kan det godt blive hårdt. Torben har det ikke så godt her til morgen. Kvalme. Lidt kvalme. Jeg håber, det går over, at vi starter. Han glæder sig så meget til at komme i gang, så han går og bliver svotmand. For vi er sikre på, at han ikke er gravid. Claus han er kæk som sædvanligt. Ja. Jeg tror, vi skal prøve lige at holde lidt mere igen på, på hestekræfterne her fra start af. Fyr med til sidst. Ja. Så. Ja, det glæder vi os til. 9 minutter til start. Der er ikke mange, der mødt frem endnu, vil jeg sige. Jeg tror, de kommer i sidste øjeblik. Det er sådan set cirka dem, I kan se her i baggrunden. Det er det ene, der er mødt op indtil videre. Så. Ja, vi vender tilbage lige før start. 1 minut til start. Godt og vel. Vi får lige en start i dag med lidt flat asfalt eller lidt stejl nedløb, inden vi kommer ind på den egentlige, hvad skal man sige, på det rigtige spor og får stigningen. Jeg fik ikke fortalt, at vi i dag der krydser vi ind i Andorra, slutter ind i Andorra, og så de næste par dage kommer til at foregå derinde. Indtil vi, jeg tror det er på 5. etape, løber ud af Andorra igen og tilbage ind i Spanien. Vi er 4 kilometer inden derind til etape, og det har været fladt hele vejen. Nu er vi kommet på lidt grusvej. Svag stigning, sådan noget 2-3%, hvor man stadigvæk bare løber. Men vi kan se nede bagved, så har der lige været tissepause. Var det godt? Dejligt. Hold. Så småt stigning er ved at begynde. Det er stadigvæk på asfalt, så det er ikke sådan super nice. Men solen er lige ved at komme op over bjergene. Man kan se, at det rammer bjergsiden herovre til venstre. Det har været koldt i nat, stjerneklart og skyfrit her fra morgenstunden. Det var rigtig koldt ned til start, og det betyder nok bare, at det bliver rigtig varmt senere. Flot dag! Vi bare huske at nyde det. Vi har tid nok i dag i hvert fald. Til at nyde det.
Ja. Hvis vi glemmer at nyde det, ikke, eller hvis vi ikke når at nyde det, så er det også egentlig. Så er vi 7,7 km inde på vej op ad første stigning. Jeg har det stadig ikke helt godt. Stadig lidt kvalme. Svimmel. Vi tager det stille og roligt. Det bliver en rigtig lang dag i dag. Ustabeligt sådan. Vi faciliterer jo også i dag. Ja, jeg håber lidt, at det her går over. For ellers så får jeg en rigtig, rigtig lang dag. Eller masser af tid til at øve dig i at være i det. Ja. Og det bliver en kort etape i morgen, men der skal vi selv finde vej. Men så er der også rigtig mange højdemeter på, så det bliver altså ikke nogen let dag i morgen. Godt 9 km og en time og et kvarter. Og nu røg vi lige ind i skoven i et smalt spor, hvor det jo lige blev temmelig stejlt. No pissing. Så må vi hellere fortsætte. Knap 12 km. Vi er oppe i sådan noget. Det ligner sådan noget. Det ligner sådan noget. Ja, rekreativt område. Skovturs område. Det er meget lækkert. Solen er kommet godt frem. Men heldigvis er temperaturen ikke rigtig, kan hun tage en rigtig varm endnu. Og det er sådan set meget behageligt. Det nyder vi så længe det var. Hvor godt det bliver varmt i dag. Ja, igen. Working 9 to 5. Ja, lige knap 16 km på 2,5 timer. Kilometermæssigt er det jo så cirka en tredjedel igennem. Jeg ved ikke, om vi bare kan gange tiden op med 3. Det tror jeg ikke, vi kan. Jeg er ikke sikker på, at vi har en tredjedel af højdemeterne, plus at vi vil løbe flat og nedad de første 4, så det var nok lidt hurtigere, end vi kan holde det fra nu af. Men de 2,5 timer og knap 16 km, dem kan de jo i hvert fald ikke tage fra os. Torben er ved at være varm, har fået det bedre, så lige om lidt, så rykker han nok. Det er ikke kun i alperne, køerne har bjælder på.
Vi nærmer os det første rigtige depot her ved omkring 17.30. Vi løber de 2:45. Og der ligger lige her depotet. Åh, for helvede. Jo, stop. Sejle. Det er en varm forestillelse. Ja, jeg kender godt dem, der siger sådan. Lige ud af første depot. Jeg har fået lidt bedre. Men nu begynder opløbet, eller stigningen mod toppen. Så vi skal lidt op, lidt ned, rigtig meget op. Så det skal nok blive hårdt igen. Og så slap vi væk fra det der tekniske stykke, vi lige var på. Har filmet lidt af det før. Det var sgu godt nok svært fremkommeligt. Inden i, kan man sige, sådan på indvendig side af en slugt. Med ja, bjergsiden lige til venstre for os. Gik helt ud på afsatsen nærmest. Og så er der en masse klipper. Man skulle hen over trærødder, hen over udenom. Nu går vi lidt væk fra den, og så op imellem nogle bjerge. Hvad siger du til det, Claus? Jeg siger, det bliver varmt nu. Ja. Vi går ligesom ned i sådan en gryde på vej opad her. Det, der startede koldt i morges, det skulle være at blive varmt nu. Og jeg var ude i at tage 2 trøjer på igen i dag. Psykopat. Det var der heldigvis 2 gode gutter, der sagde, at jeg fik en kindhest, hvis jeg gjorde. Så det var vist den rigtige beslutning, eller hvad. For jeg skal da love for, at det er varmt. Men det er fedt og er flot. Cirka 23,5 kilometer. Det vil sige halvvejs på dagen nu i kilometer. Cirka 1600 højdemeter ud af de 2600 har vi taget. Så kun cirka 1000 tilbage. Og vi er lige over 4 timer. Så det er faktisk ret godt. Alt taget i betragtning. Torben, han mener ikke, at han kan holde det her tempo til mål. Men
vi kender ham efterhånden. Så snart han kan begynde at lukke målstregen. Og cola. Og cola. Eller hvis han får noget cola, så sætter han bare efterbrænderen til. Fantastisk. Ej, skal I lige se det her. Kæft hvor er det flot, mand. Det kunne altså lige så godt have været i alberne også, det her. Ej, hvor er det vildt. Vi er på vej op til dagens højeste punkt. Jeg håber, I kan se det herfra, som jeg har fået indstillet kameraet. Men det er lige derop over kammen. Og lige derop, det er ikke bare lige derop. Der er nok godt og vel 50 højdemeter mere. Men det er så det nemme stejl. Kommer man lige op over bjerg, toppen eller kammen, og så ned på den anden side. Og så kommer ned i sådan en udsigt her. Er det ikke fantastisk? Hold nu kæft, mand. Vi er lige i det andet rigtige depot i dag ved knap 28 km. Og vi er kommet op fra toppen af bjerget, der er så zigzagget ned gennem skoven. I kan se, der kommer nogle løber, der er lige fremme. Det sidste stykke. Og så tror jeg, det går opad igen herfra. Skal vi næsten lige så højt op igen. I løbet af en 3 km eller sådan noget. Og så er det bare nedløb for resten. Ja, vi skal den vej, der er lige fremad. Vi er på vej op mod den sidste top. Der er i lige godt 2500 meters højde. Der er en 300 meter endnu i højden. Men prøv lige. Ja, der ligger der lige en masse søde ko. Ko? Kør? Oh. Jeg kan også stå, at de bliver bange, når de ser dig, ikke, Lars? Ja. Koen på Valby. Ja, prøv lige at se. Prøv lige at se det bjerg derop. Og den der spike der. Kæft, hvor er det flot. Ja, vi er ved at nærme os det sidste stejle stykke. Op over den sidste top her. Mit ur siger 30 km, 750 meter. Og toppen skulle være ved 31 km. Det bliver nok lige lidt længere. Mangler cirka 200 højdemeter for at være op. Lige knap 6 timer. km op ad sidste stigning. Så er det begyndt at blive stejl. Jeg har det i. Jeg ved ikke.
Og lidt ups and downs, som det etappeprofilen også har været i dag. Så er det godt, så er det skidt. Så er det godt, så er det skidt. Har ikke det vildeste kvalme mere, men jeg kan bare mærke, at kræfterne er helt forsvundet. Og skal virkelig kæmpe for at holde med her. Sidste ryk ind, så er vi der. Ja, så tænkte man lige, var det toppen? Nej, der lå lige en og lurede bagved. Ja, og hvem ved, når vi kommer derhen, om der ligger en mere. Så kom vi op over toppen. Dagens sidste store stigning. Så er det primært nedad herfra, med lige et par små bøvser undervejs. 31,5 km. 6 timer og 12 minutter. Så skulle det være 16 km nedad. Og så tænker man, hvor lang tid tager det? Ja, et par timer, hvis det er løbbart. Hvis det er sådan noget som det, vi har haft indtil videre i dag og nogle af de andre dage, så er det sagtens til 3 timer. Eller mere måske. Men lad os se. Vi havde anslået 9 timer til den her etape hjemmefra. Jeg tror, at det generelt set, så er det lidt langsommere at løbe nedad, end vi havde forventet. Og så tror jeg måske, at vi har været lidt hurtigere på det flade opad, end vi nok havde regnet med. Tror I ikke det? Jo. Jeg tænker, hvad er der gået? 6.15 nu. Det burde være realistisk at nå det på 9, ikke? Jo, hvis det er til at løbe på. Ja, hvis ikke det er, så er det lort. Ja. Så er den 10. Vi er begyndt nedløbet på toppen. Der er lige sådan en bjergsø, der er inddæmmet med en dæmning. Meget sjovt. Løbe lidt mere nedad. Og ja, lige efter den der dæmpning, jeg lige filmede før, jeg tog jeg sgu lige et semistyrt igen, men ja, håndflade og det samme knæ igen, som i mandag eller i søndags. Men det var kun sådan semistyrt, så det gik ikke så galt. Og Torben, han har lige vredet om på den sædvanlige ankel for i hvert fald anden gang i dag. Så det er sgu, det er bare terræn det her. Godt nok teknisk. Så begynder det der at nærme sig det sidste depot, der er sted mellem 1 og 1,5 km til den. Det har godt nok været lidt specielt nedløb det her. Det meste af det har været meget teknisk, som det måske har vist jer noget af, men det, hvis I lige kigger herned eller bag ved mig, hvor jeg går nu, så er det sådan noget, som er næsten umuligt at løbe på. I hvert fald for os. Det er vi ikke teknisk gode nok til. I hvert fald med de trætte ben, vi har lige nu. Ja. Så kommer der lige pludselig sådan, hvor det bliver noget flad sti og ingen sten og rød og sådan noget. Så tænker man bare, yes, så skal vi løbe. Så går der 50 meter, 100 meter. Så bliver det sådan noget her igen. Så. Det kunne være bedre. Men hvad fanden. Alt i alt er det sgu meget godt. Lidt over 7 timer. Som sagt, godt 37 km. Ja, godt 10 til mål. Så med det tempo, vi har holdt op fra toppen af,
Det er cirka en time siden, vi var deroppe. Og hvad vi løbet derfra? 10-7. Godt omkring 7 km på den time. Og hvis vi kan, hvis ikke underlaget bliver bedre, det bliver sådan noget hele vejen ned. Så med de 10 vi mangler, så snakker vi jo noget i omegnen af 8,5 time eller sådan noget. Det tror jeg godt, vi vil have solgt den for i morges. Det er ikke så ringe endda, som der var en, der sagde engang. Sidste depot skulle hedde omkring 38,5. Min siger 39,1. Det er de små misvisninger, der er. Og vi får fyldt flaskerne. Så er vi klar lige til de sidste cirka 9 km nedad. Knap 41 km. 7 timer og 45 minutter. Jeg har lige været i depot. Ej, det er et par kilometer siden nu. Og der er nok en 6-7 kilometer til mål. Og jeg synes, at mit hoved det lige stået lidt af. Jeg fortsætter bare med det her tekniske, som det var ned til depotet, og det her klipper noget her, det er ikke ret meget af det, man kan løbe. Ej, jeg synes bare, det er træls. Jeg gider ikke rigtig det her mere i dag. Jeg kunne godt tænke mig bare lige at løbe lidt og blive færdig, så det ikke skal tage så lang tid endnu. Men jeg kan jo ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg siger, at nu er 43 og godt 43,5. Så små 4 km til mål. Det sidste stykke har været rimelig løbbart, var et nedløb med nogle klipper, men de lå sådan rimelig til at løbe. Og nu kan vi komme ind på nogle grus, de her, der sådan ligesom bugter sig rundt langs kløften, eller hvad man skal kalde det. Jeg tror, målbyen ligger nede i bunden hernede. Og den bliver dejlig at komme ned til. For den gamle, her er sgu ved at være slidt. Ja, som jeg sagde sidst i filmet, der var jeg lige lidt gået lidt ind i mig selv. Jeg var sgu lige lidt træt af det. Men da det løb bare her, det kom, så tror jeg, der fik jeg lige rest lidt ud. Ny energi. Ja. Nu skal vi så. Der, jeg synes, vi er træt nu. Der er en kant her. Okay. Ja. Jeg må ved at rykke på røven. Ja, jeg vil kende os en kraft krok. Er det rigtigt? Kim fik det på film? Ja, jeg lyste, at Kim han blev taklet der. Ja. Jeg skulle jo lige som holdets pressefotograf, blev jeg nødt til lige at stoppe og tage et billede af den tunnel, vi løb igennem. Ja. Ja, ikke? Vi kører med et gennemsnit på en
40-60 billeder om dagen, så ja. Nu skal vi simpelthen bare være færdige. 8 timer og et kvarter nu. Det er okay. Det kan godt være bekendt. Det er pis godt. Ja, nu er vi altså inden for den sidste kilometer. 47, næsten 9, siger min. Så ja, 6, 7, 800 meter til mål skulle det gerne være. Vi kan høre hernede fra byen, at speakeren snakker, så det er i hvert fald gode tegn, når man kan høre det. Og vi er også klar til at komme i mål nu, tror jeg, mere eller mindre. Welcome number 64 after nearly 50 kilometers. Welcome guys. Nice job guys. Oh, it was a hot day. Så vil jeg glæde mig til, at det bliver min tur. Du skal jo ikke sove her, jo. Det er ikke meningen. Bare skrive sig på 5 gange i streg. Vi er tilbage på hotellet og har fået bad og klædt om, og så var planen egentlig, at vi skulle gå ned i byen for at se, om vi kunne finde et eller andet sted at få en kop kaffe, en solvand og noget kage. Men så da vi kom her ned i receptionen, så var wifi'en faktisk så god, at så blev vi nødt til at benytte os af det, og så var der lige en masse ting, som folk lige skulle have klaret. Skrevet opdatering og alt muligt. Fordi op på værelset, der virker det kun, hvis man står sådan og trykker sig op af døren ud til gangen, så virker det sådan momentant. Ja, så det har vi lige fået tiden til at gå med, og der er 40 minutter til aftensmad, så vi skal også gå ned der, hvor vi skal spise, og det tager også lidt tid. Så jeg tror ikke, det der kage og kaffe og sodavand, det bliver vist en anden dag. Tak i morgen. Ja. Morgen er tid til. Ja. Vi er på vej tilbage til hotellet fra aftensmaden og briefing. Kunne vi lige så godt lige få det hele afsluttet. Ja, dagen. Vi har vist fortalt en hel masse om det. Det var bare hårdt. Du havde det ikke så godt fra starten og egentlig de første par timer lige frem. Ja, første par timer, det var nok. Og hvad skal gå efter 3 timer? Kvalme. Og da det så gik over,
så var du bare ved at være brugt. Ja, så var kroppen bare helt ødelagt. Ja, det var jo bare en hård dag. Der er ikke så meget at sige til det. Jeg vil godt indrømme, det har jeg også sagt på videoen derude fra etappen. Jeg blev sgu lidt træt ned fra på det sidste nedløb fra det sidste depot. Havde håbet på noget lidt mere menneskeligt underlag. Men det kom bare ikke. Det er bare de der super tekniske klipper og rødder hele tiden. Løssten. Ja, jeg kunne bare godt lige tænke mig bare at få lov til at løbe. Men ja, så blev det lidt bedre. Og så, ja, så fik den lidt mere gas. Der blev det stejlt. Ja. Så. Men det, ja, det er sådan lige bare mit indtryk af, indtil videre af de her tre etapper. Nedløbende. De er lidt mere vanskelige end det, vi har været vant til. Helt sikkert. Ja, det altså fra en, vi sammenligner nu, vi snakker meget om Transalpine, men det er også fordi, det er meget sammenligneligt i øvrigt jo. Det er jo de andre etappeløb, vi har løbet før, så er det naturligt at sammenligne med det. Og det er, de er lidt mere teknisk, de her nedløb. Så ja, så er det vist bare hjem under dynen, og så klar til i morgen. Løbets korteste etape, 20 km. Det lyder nemt som en halv hviledag, men 1900 højdemeter. Så den er bare, det bliver bare stejle højdemeter i morgen, tror jeg. Og stejle nedløb. Det er vist menuen. Så vi skal hjem og sove. Tak fordi I så med. Godnat.